Hej og velkommen til. I dag der spiller vi lidt Arena, og jeg er ikke ret højt oppe i det der. Jeg tror jeg er sådan i division. Hvad hedder det? Division 2, 3 måske. Nå en stil. Da jeg startede dag, der tror jeg var i division 1. Ja, jeg har bare ikke rigtig spillet det. Jeg synes ikke rent det er så sjovt. Sådan normalt, men nu prøvede jeg det lige. Og det var altså, det var da udmærket, men jeg mødte nogle meget spændende typer. Men det mener jeg, at der var nok en del bots. Og så alligevel, jeg tror ikke, de var bots, fordi de byggede, men ja, ikke meget de byggede. Altså, det er ikke den der, hvor de bare lige bygger en væg. Altså, den grund, så tænker jeg, at det ikke er en bot. Men, I don't know. Ja, det prøver vi lidt i dag. Det var egentlig meningen, at jeg skulle komme derud lige her ved de næste par dage, indtil der kom en ny update. Jeg tænkte, jeg ville holde en lille pause. Slap lidt af, men ja, nu fik jeg lyst til at spille en lille smule. Det blev meget lidt, og det bliver nok også en meget kort video. Men jeg tænkte, nu laver vi lige noget alligevel. Så prøvede jeg Arena, fordi der var mange, der havde efterspurgt. Og ja. Yeah. Ja, det er egentlig bare det. Så det kan I få nogle clips af her. Hårdt over. Det bliver mistig. Der er en Lana. Har man lyst til at lande på den? Jeg lander herude for et våben, og tager lag med en. Jeg har ikke rigtig spillet et par dage. Så lidt interessant bliver det nok. Jeg kommer nok ikke til at ramme så forfærdeligt meget. Jeg går op. Fordi de her i hvert fald ikke en lag med dem her. Fucking hell. Nej, du skal ikke stikke af, skal du? Oh my god. Så løb... Ja, ham der har jeg tænkt mig at jagte. Så må jeg dø i zonen. Kom tilbage, mit. Hvad laver han? Hvor er han? Ej, han er irriterende. Kom. Oh my god. Jeg klarer da en challenge i det mindste. Eller jeg klarer det nu, men skal jeg gøre damage til køretøjer? Ikke, jeg behøver det XP overhovedet, men altså. Jamen, der fandt jeg aldrig. Han er bare forsvundet. Jeg må indrømme, at jeg fortryder nok mit valg en lille smule. Jeg valgte at gå op efter ham der, frem for at hoppe ned i Misty. Fordi der sker fandme ingenting her. Jeg håber lidt, det er ham. Jeg tager lige den her kist. Det er kraftedme. Det er den samme person. Så ramte ham, men han har masser af liv, så det er jo ingenting. Ham skal efter sig. Er der en båd her? Giv mig en båd. Nej, okay. Okay, mit mål med det her game, jeg er fuldstændig glad om jeg vinder eller ej. Jeg skal have ham der. This is my bush. Ja, okay. Lige chill out. Hvor I går hen? Den anden vej fra, hvor I går hen? Også en her. Okay, der er forskellige. Jeg hygger mig fint her. Der er den ene. Jeg hygger mig. Jeg er altså the best bush warrior in the world. Okay, det er jeg ikke, men ja. Det går da udmærket. Jeg kan jo slet ikke bygge, det er skidegodt. Putter til din age med, eller hvad putter til med? Flopper? Altså flopper sådan noget. Nå, det er jo stadig ikke ham der, jeg gik efter. Okay. Ja, okay. Okay, folk bygger ikke så meget i det her. Eller, vi ved, hvad de laver, heller ikke, tror jeg. Okay. Jeg går op. Ja, jeg skal måske have lidt flere point, før det her det bliver lidt mere sjov. Nu tager vi lige det her alligevel. Hvad hedder han? Ja. Ja, okay. Så finder jeg ikke rammer en skid, eller kan bygge lige nu, eller sådan noget, for jeg kan spille nogle dage, fordi... Hvis de heller ikke gør, så er det fint. Oh my god. Sneaky, sneaky, where am I? Han piker vel ikke mig, kan jeg gøre han? Er han? Donut, donut, donut.
det var han. Jeg ramte dig godt. Lad være med det her. Oh my god, kunne han da... Lad være med det der eventuelt. Jamen, så kommer jeg ned til dig, hvis det er det. Okay, you lasered. Var det sjovt? Nej, det tænker jeg heller nok. Okay, der kan jeg komme ud. Kommer den her box. Hvad kan der ske? Godt ved, at jeg skulle have den her med i stedet for... Der havde SMG og sådan, ikke? Jo. Det er ham fra før! Jeg tror måske, det er ham med båden. Jeg tror det er ham med båden. Håber jeg det er. Okay. Lad os lige komme ind. Nå, er der moving zones i det her? Det er sgu da rigtigt. Ja, der er. Okay, I'm a fucking laser. Ej, det er faktisk ked af det der. Nå, derovre er jeg, okay. Jeg troede lige, han gik ind i den der, og jeg tænkte, hvad fanden har han gang i? Okay, hvad mate? Okay, jeg kan godt mærke, at det her det er måske ikke lige hardcore gamers, det her. Jeg skal mod ham dog. Man går ind i min rocket igen nu. Nej. Okay, jeg er i division 1, det er jo nok... Nogle spændende modstandere. Jeg spiller helvede til stadigvæk. Men det er trods alt i division 1, så... Ja, folk de kan sgu ikke lige... De kan ikke lige finde ud... Jeg håber lidt ham der, jeg dræbte som næst sidst. Nej, ikke næst sidst. En de sidst. At det var ham der skred i starten. Jeg ved dog ikke, om det var det. Jeg vil så gå ind i replay og kigge. Ja, nu virker det. Skide godt. Nu er der et nyt random. Ja. Vent, nice. Så slipper jeg for den der store pickaxe. Så noget jeg altid tænkt over, jeg synes altid, at det våben, man finder flest af i lobbyen, det er sniper. Er det bare noget, jeg bilder mig ind, eller er det faktisk tilfældet? Jeg har mange ting, det kan være dårligt. Giv mig noget andet. Are you kidding me? Han har loot til mig. Det er stadig specielle typer, jeg har med at gøre, kan jeg se. Okay. Er der ikke nogen shotgun? Et HP mate. Tak. Og den skal reload. Lad os se det. Øj, hvorfor er han død? Okay. Jeg tror, han var død. To be honest. Hvor mange mats har du med? Så går vi sådan her. Oh my god. Hvorfor skulle det ikke være det? Der er mig 50, og så 30. Oh my god. Og det er bare en kæmpe body. Oh my god. Ja, okay. Yes, yes. Åh, det er godt skin det her nu. Nu bliver det godt. Nu bliver det godt. Det kan jeg mærke. Okay. Han har en shotgun. Skaller folk. Men også så skulle jeg ringe her. Hvad fanden? Jamen altså hvad er det? Jeg ved godt at jeg er ikke så høj rank i det her. Men altså hvad er det der sker? Fuck. Nu er der forskellet. Jeg spiller igen ikke særlig godt. Men... Sådan er det. Man får ikke engang god, når man spiller, fordi også, jeg får sådan okay mange kills i starten, men... Ja. Det er sådan en lav division. Folk de er bare ikke særlig gode. Okay.
Ja, han er stadig bag bilen. Det er han. Han er bag campingvognen. Ja, han er snipet under campingvognen. Hej. Hej, Nufi. I found Nufi. Nu skal jeg måske også videre. Så står en lama. Men, ja. Jeg mangler ikke rigtig mats. Eller healing. Det er sådan, kan jeg prøve lidt at kigge, hvor mange skud der egentlig er i den. 18, 54, 12, 30. Det er bare ikke ret meget. Hvor er det, jeg smider sniperen? Og L3 i vejen. Oh fuck, okay. Chill out, dreng, dreng. Hallo, det er teaming det der. Så må jeg lade være med team nærmest. Også selvom de begynder at skyde på hinanden til sidst. Men altså, det var jo først til sidst. Hvad laver ham her? Den her skar, den er altså en kæmpe laser, det synes jeg. Oh, okay, det kan godt være, jeg skal nå op den her sted for. Det var faktisk sødt af ham lige at komme med den. Bloom, nu vil jeg snakke sødt om dig før. Burde man tage en sniper med her? Nej. Jeg vil gerne lige, Hvordan kommer til at sidde og være træls? Jeg kan jo godt bruge en skar til spam med. Det har, okay, det er sniper fight simpelthen. Okay, det kan godt være lige... Skulle overveje det så. Ja, kan du lade være. Ja, så kan det godt være, at jeg lige skal sådan en her alligevel. Ja, det er altså ikke nogen gamer. Det er jo heldigt. Ja, det er også heldigt. Nej, det er igen, det er heller ikke nogen gamer i det her game. Upgrade, en sløvfisk. Hvor er den sidste? Wait, hvor fanden er den anden? Han skød lige efter mig. Hvor er du hen? Der, når du står... Okay. Jeg tror måske også, at det... hej. Ja. Er det en bot? Jeg ved ikke, om det er en bot. Ej, jeg tror ikke, det er. Er det det? Er der bots med i arena? Jeg ved det faktisk ikke. Ah, måske ikke. Ude i vandet nu? Ah, okay. Jeg ved ikke, om det er en bot. Der kommer solen, mate! Pas på! Jeg tror altså... Nej, og så det var et bot, fordi... Dengang de var der, de byggede en væg. Jeg tror måske bare, der var en eller anden på en telefon, der bare... Fordi... Jeg har før prøvet sådan lige at spille på telefonen sådan en enkelt gang, og det er sådan noget med, at hvis bare at der kommer en ind i sigtekornet på en, så skyder man automatisk. Eller det kan man i hvert fald slå til. Og det virker virkelig mærkeligt. Jeg husker, jeg prøvede en gang med Bimse også, hvor han... Ja, jeg husker, at hans Fortnite drillede, så prøvede han det på sin iPad, tror jeg det var. Og så hvis jeg gik ind foran hans skærm, så... altså hvis vi var i Playground eller et eller andet, så begyndte han bare at slå mig.
Ja, det lignede det sådan lidt. Ellers så vidste han bare ikke, hvad han lavede. Ej, det må.